16 var nemt. Året var jeg blevet set, men også året var jeg blevet ked af det faktisk. Med mange følgere følger et stort ansvar. Jeg vil ikke love jer guld og grønne skove, for guld, det er sgu få nok af. Det er blevet tid til grøn dreng. Nogle siger, at bæredygtighed kommer på mode. Men hvordan kan det være på mode at være bæredygtig, når det ikke er bæredygtigt at være med på moden? Når grøn dreng shopper, ser han kun efter mærker. Gucci, Chanel og Versace, de kan ikke bære mig. Ja, når grøn dreng shopper, ser han kun efter mærker. Blomsten og sveden shopper kun hvis de er der. Men hvad med dine stoffer, baby? Ved du hvad de indeholder af stoffer, baby? For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. Alle ved, at grøn dreng går ned med de bedste modeller. For man må steppe sit game up, når det virkelig gælder. Grønne løsningsmodeller og velfærdsmodeller, rollemodeller, der cruiser i eller. De kan solceller, dynamikke propeller. For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. Jeg popper en panje, vasker din trøje. Jeg fik af din gamle bedste ven. For kemikalier, de kan være klammer og en bremsespor. Så den skal vaskes slif uden oppisk, hvidt og klor. For du har styr på din grøntsager, og du har styr på din cykel. Okay, du har styr på sortering. Men hvad med dine stoffer, baby? Ved du hvad de indeholder af stoffer, baby? For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. For du skulle til at være her, være dygtig, hvis du gerne vil være bæredygtig. Ja, bæredygtig. Undskyld. Var der noget galt med dem der? Nej. Det er godt nok ikke særlig bæredygtigt.